Hej. I dag der skal vi teste, om man kan nedbryde stivelsesmolekylerne ved hjælp af spytamylase. Til det har vi valgt at lave en 0,5% stivelsesblanding af kartoffelmel og kogende vand, som vi tager og blander op, så det er 0,5% kartoffelmel. Og så putter man vand i. Vi har også snydt lidt. Har en færdig en her. Den blanding her er cirka 0,5% kartoffelmel, og så er den cirka resten, resten det er så vand. Vores blanding her vil vi så bruge til at tage en mængde op i et reagensglas, hvor vi så vil putte noget jod-kalium i, som hvis der er stivelse, vil vores væske her blive helt sort eller meget mørkeblå. Og hvis så det lykkes os at nedbryde stivelsen bagefter, så bliver vores væske her, den skulle meget gerne blive klar igen. Så kan man se, så har man en mørkeblå væske her, som ved hjælp af spytamylase fra mit eget spyt vil forsøge at nedbryde stivelsen. Sådan. Og så skal den her lov at stå og trække et par minutter, og så skal vi se, hvordan den ser ud bagefter. Så kan man se her efter 10 minutters tid, at den, som vi har puttet spytamylasen i, er meget lysere end den uden, som er vores kontrol. Og det er simpelthen fordi, at enzymerne i spytamylasen, de nedbryder langsomt stivelsen og gør vores væske her klarere og klarere, fordi der er mindre og mindre stivelse tilbage. Her kan vi så se, nu har den fået lov at stå i, vi skulle nok have taget lidt nærmere tid, men den har stået i cirka 10 minutter mere. Så nu er det altså gået 20 minutter, og vores forsøgsvæske her, den er altså næsten helt klar. Og den startede med at være fuldstændig identisk til den her. Så der kan vi altså, se, at den er blevet noget klarere. Nu vil vi så prøve at putte lidt mere jod-kalium i. Bare lige en enkelt dråbe. Sådan der. Så kan vi se, at fordi det ikke bliver blåt, vil det altså sige, at der ikke er mere stivelse tilbage i det her. Men gør vi sådan her, så bliver det en lille smule blåt. Men så meget stivelse er der heller ikke tilbage. Derfor prøver vi at tilføre en smule stivelse. Sådan der. Så kan man faktisk se, at der inde i midten kommer lidt mere farve. Så hvis vi gør sådan her, så bliver den mere og mere blå. Vi kan så hermed konkludere ud fra vores forsøg, at vores spytamylase helt klart er i stand til at nedbryde stivelsesmolekyler.